Goddag. I dag vil jeg forklare lidt om, hvordan at en simpel elektromotor den fungerer. At starte med, der har jeg lidt om baggrunden for elmotorens oprindelse. Det var den britiske fysiker Michael Faraday, som beviste, at elektrisk energi kan laves om til kinetisk energi eller bevægelsesenergi ved elektromagnetisme. Det var i 1821, at han beviste, og det var efter hans store fascinering og inspiration af den danske fysiker H.C. Ørsteds opdagelse af, at den magnetiske virkning roterer i cirkler omkring en elektrisk leder. Og der kommer et billede af hans første elmotor her. Når der går elektrisk strøm igennem en spole, så bliver spolen en elektromagnet. Og en elektromagnet den opfører sig på samme måde som en permanent magnet. Den har en nordpol N og en sydpol S. Og placeringen af nordpol N og sydpol S, det afhænger af strømretningen. Og snor vi strømretningen, så bytter polerne plads. En nordpol og en sydpol, de tiltrækker selvfølgelig hinanden, hvorimod at to nordpoler eller to sydpoler, de frastøder så hinanden. Og elektromagnetens tiltrækningskraft, den øges med strøm. Her der har jeg etableret et forsøg, hvor jeg vil illustrere, hvordan at en simpel elmotor den fungerer. Og til at starte med, der har jeg etableret en nordpol N og en sydpol S. Og det der sker, når jeg tilslutter strømmen, det er, at strømmen vil løbe fra plus over til minus. Hvis vi tilslutter strøm til vores lille illustrering her, så vil vores magnet i midten, den vil blive elektromagnetisk. Og vores strøm vil jo som sagt gerne fra plus over til minus. Men på grund af vores materielle skilleklods, som forhindrer strøm i at komme videre fra plus, så vil der derfor, som jeg sagde, blive dannet en nordpol og en sydpol. Det der nu vil ske, det er, at nordpol og nordpol vil frastå hinanden, mens at sydpol og sydpol også vil frastå hinanden. Derfor vil vores magnet tage en halv omdrejning, og derfor vil der nu blive dannet en ny nordpol herover, mens der bliver dannet en ny sydpol herover. Og det skal lige siges, at her skulle der være en nordpol nu og en sydpol her nu. Grunden til det er, på grund af at vi har den her materielle skilleklods, som forhindrer strøm i at komme fra plus til minus. Derfor vil vores magnet ved hver halve rotering skifte poler. Det vil sige, at der bliver dannet en ny nordpol og en ny sydpol ved hver halve rotering, fordi at strømmen ikke kan komme fra plus til minus. Hvis man gerne vil øge hastigheden, kan man øge antallet af ampere. Det vil ligesom før ske, at nordpolen vil frastøde nordpolen, og sydpolen vil frastøde sydpolen, og nordpol og sydpol vil tiltrække hinanden. Men hvis vi siger, at vores magnet roterede 10 gange i sekundet før, og vi vælger at øge vores antal af ampere med 10, kan vi nu sige, at vi har 20 roteringer i sekundet, i stedet for kun 10 som før, fordi vi har øget vores antal ampere med 10. Hver gang vores magnet har roteret en halv omgang, vil der blive dannet en ny nordpol og sydpol, men det her vil bare ske hurtigere, end det gjorde før. Afslutningsvis der vil jeg gerne takke af for nu. Jeg håber, I har nydt videoen, og den har været inspirerende, og selvfølgelig givet jer en god basis og baggrundsviden, og I har set, hvordan at en elmotor den fungerer i praksis.